Vi er i gang med at teste mikrofoner på spejlrefleks, og lige nu der tester vi den indbyggede mikrofon i et spejlreflekskamera, som du kan se der foran mig. Jeg står cirka en meters penge fra, der er en lille bitte let brise, og jeg har nu tænkt mig at blive ved med baglæns. Jeg bliver ved med at snakke i samme niveau, så selvom jeg kommer længere væk, så hæver jeg ikke min stemme. Lad os prøve at se, hvad resultatet bliver. Så nu bevæger jeg mig langsomt tilbage, indtil jeg når cirka 5 meters afstand, og det har jeg målt op. Det er lige præcis her. Nu står jeg på 5 meters afstand, taler i samme niveau, som jeg gjorde, da jeg stod en meter væk, og lyden den har garanteret ændret sig markant. Nu bevæger jeg mig så ud på 10 meter. Undervejs, og jeg bliver ved med at tale i samme niveau, og nu er jeg så tilbage der, hvor jeg startede, cirka en meter fra kameraet. Vi er i gang med at teste mikrofoner til dit digitale spejlreflekskamera. Lige nu der har vi en rød VideoMic Pro siddende oven på kameraet, lille ledning ned i lydindgangen. Jeg står cirka en meters penge fra, jeg har sat kameraet til at styre lydniveauet automatisk, så ikke manuelt, automatisk, som de fleste jo nok vil gøre, når de render rundt med deres kamera. Lyden, ja, den kan du bedømme nu, mens jeg står og snakker. Og så vil jeg lige bevæge mig længere tilbage, så jeg kommer ud på 5 meters afstand. Nu står jeg 5 meter fra kameraet. Jeg har en rød VideoMic Pro på toppen. Det er ikke stereo-versionen, fordi det er ikke det, det handler om. Det handler om lydkvaliteten. Jeg taler med samme niveau nu, som der stod en meter fra kameraet. Lyden har garanteret ændret sig en hel masse. Nu bevæger jeg mig lige ud på 10 meters afstand. Nu står jeg så på 10 meters afstand af kameraet, som er helt dernede i den anden ende. Det er stadigvæk en VideoMic Pro, der sidder på toppen. Lille ledning ned i lydindgangen. Om du overhovedet kan høre, hvad jeg siger, det må tiden vise. Jeg ved det faktisk ikke, fordi jeg tror ikke, en VideoMic Pro den er alletiders til så store afstande. Men nu mens jeg bevæger mig tilbage til mit udgangspunkt, som var en meter fra kameraet og dermed også fra mikrofonen, så kan du jo nok høre, hvordan lyden den ændrer sig. Og nu er jeg så tilbage til mit udgangspunkt, cirka en meter fra kameraet. Det var Rødes VideoMic Pro. Vi er i gang med at teste mikrofoner til de digitale spejlreflekskamera, og lige nu der har jeg en håndholdt mikrofon i hånden. En såkaldt reportermic. Det er en dynamisk mikrofon, der er ledning i, som går direkte over til kameraets lydindgang. Jeg står på cirka en meters penge, og jeg taler stille og roligt hen over mikrofonen i et helt normalt niveau. Nu vil jeg prøve at bevæge mig ud på 5 meters afstand. Og nu skal jeg selvfølgelig passe på ledningen, fordi den hænger jo fast i den anden ende af kameraet. Nu står jeg så på 5 meters afstand, og lyden, den har jo ikke forandret sig spor. Overhovedet ikke. Den er præcis den samme, som der stod en meter fra kameraet. Så nu vil jeg prøve at bevæge mig ud på 10 meters afstand. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme længere, fordi den her ledning, den er kun 7 meter lang. Og en 7 meter lang ledning, den er rigtig, rigtig lang at rende rundt med. Så og med en lyden, den er helt fantastisk god, så skal man altså ikke ud på de her meget lange afstande, fordi hvis du også render rundt blandt en masse mennesker, ja, så kan du selv forestille dig, hvad der sker med den her ledning, når folk de begynder at falde i den og snuble over den, og dit dyrebare kamera, det ryger en tur på jorden. Så en reportermic med ledning på, fantastisk dykkeværktøj, men hold dig inden for en passende afstand af kameraet. Vi er i gang med at teste mikrofoner til de digitale spejlreflekskamera. Lige nu der benytter jeg en trådløs mikrofon, en håndholdt trådløs mikrofon. Det er en Sennheiser EW100G3. Det hedder det system, som jeg benytter. Der sidder en lille modtager op oven på kameraet med en ledning ned i mikrofonindgangen. Senderen den ligger indbygget i mikrofonens håndtag, og det holder i rigtig mange timer. Fordelen ved den her, det er,
Der er ingen ledninger. Vær lige opmærksom på det med frekvenser. Som du kan se lige nu, så har jeg en vindhætte på. Den er en rigtig god idé, hvis der er en lille brise. Hvis ikke der er nogen brise, så tager man den af. Er du udenfor, er det en rigtig god idé lige at have den på. Men jeg vil lige prøve at bevæge mig ud på 5 meters afstand. Nu står jeg så på 5 meters afstand. Jeg taler stadigvæk i samme niveau, som jeg gjorde tidligere, og lyden den har formodentlig ikke ændret sig overhovedet. Nu er det begyndt at blæse lidt, så jeg tager min vindhætte på igen. Så er vindhætten på, og lyden den har formodentlig ikke ændret sig markant, men al vindstøj, som der eventuelt måtte være, er forsvundet. Jeg prøver lige at bevæge mig ud på 10 meters afstand. Så er jeg ude på 10 meters afstand. Jeg er sikkert ikke særlig stor i billedet, men jeg er her. Jeg er helt hernede. 10 meter væk. Jeg taler stadigvæk med samme niveau som før, men lyden den er garanteret lige så nærværende, som da jeg stod lige foran kameraet. Så jeg prøver lige at bevæge mig endnu længere væk. Det kan jeg jo, når der ikke er ledning på. Så nu er jeg ude på... Nu er jeg ude på 15 meters afstand. Det virker stadigvæk fuldstændig, som det skal. Hvis nu jeg prøver at gemme mig bag ved væggen, må den sådan også virker? Så er jeg om bag ved væggen. Og den virker stadigvæk. Ingen forskel overhovedet. Det er jo det, der er så lækkert ved en trådløs mikrofon. Du kan bevæge dig fuldstændig frit omkring. Du kan, hvis nu der stod en anden, jeg skulle interviewe, så kunne jeg sige, hvordan går det? Og så kan vedkommende svare. Og så kan jeg stille flere spørgsmål. Ingen problemer i det. Du er ikke låst fast på nogen som helst måde. Andet end det her med frekvenser. Husk at tjekke Erhvervsstyrelsens regler omkring frekvenser på trådløse mikrofoner. En fantastisk løsning, også en relativt dyr løsning. Det var det for test af mikrofoner til de digitale spejlreflekskameraer. Vi ved, der findes en masse andre muligheder også, men det her, det er de 4, vi har valgt at tage ud.